Ja, så er vinteren lige om hjørnet, eller rettere sagt frosten. Og så jeg begynder stille og roligt at trække mine planter ind fra drivhusene. Og indtil videre så noget hertil. Jeg starter altid med mine ananasplanter, fordi det er de mest besværlige planter at opbevare, fordi de simpelthen er så stive i det. Så man kan ikke sådan flette dem imellem noget andet. I hvert fald ikke ret godt. Så har jeg altså noget bananpalme stående hernede. Og det her har jeg valgt i stedet, fordi det skal jeg se krav ud. Og det skal være nemt at kunne komme forbi. Og så har jeg indtil videre valgt at sætte mine citrusplanter op i vinduet. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil bevare det system, men som vi kan se, så begynder de snart at nærme sig. Kommer i hvert fald ved et godt stykke over en meter nu. Og problemet er jo så, at nu kommer de op i mørket, hvor dagslyset ikke kommer ind. Så måske finder jeg en anden løsning. Det er jo det meste af det faktisk pommelåplanter. Vokser gevaldigt stærkt. Og så er der selvfølgelig en masse nyheder også, som jeg skal bruge og hygge med her om vinteren. Jeg lavede det alligevel om, fordi med de her store citrusplanter, der stod i vinduet, der skete så bare lige det, at de tog næsten alt lyset. Så der var kun to tilbage. Men det er meget godt og et typisk eksempel på, hvordan man prøver sig frem med nogle ting. Og så finder man ud af, at det ikke er så godt alligevel, så laver man det om. Men nu tror jeg, det er meget godt det hele. Så nu vil jeg bare bygge videre på det. Nå, så vi er jo endelig færdige med at transportere mine planter indenfor. Og der skal de så selvfølgelig stå resten af vinteren. Og det står jo så sådan nogle ganske bestemte systemer. Jeg vil lige vise min kalamundin. De står og ser rigtig godt ud. De vokser meget langsomt, men absolut sunde at se på. Det har jeg selvfølgelig sørget for også, at de står for rigtig meget sol. Og min chili er fluorescerende. Jeg har jo så en kalamundin mere, som er meget væsentligt større. Men jeg har også nogle år på banen. Og en pomelo, som jeg har fundet ud af sneglene, de er helt vilde med at spise bladene. Det er nu skidt. Og i hjørnet har vi efterhånden også meget gamle oliventræ, som jeg hele tiden klipper ned. Fordi jeg har ikke plads til, at det skal være for stort. Og så her i nærheden af vinduerne står en masse ananas. Og det er fordi, at de så får lys og varme, især de skal lys om aftenen, så tror jeg det er forår. Og så begynder de at lave planter, eller frugter, mener jeg. Jeg har en større samling af bananer. Og her har vi så nogle rigtig store pomelo-planter. De er snart op på cirka 1,5 meter. Jeg har nogle sten jeg engang med hjem fra Malta. Diverse palmer her. De er ikke så solhungrende, så der vil jeg komme længere ind.
flere oliven hernede. Ikke så store nu. Her er nogle trådpalmer. Her er der vores Intertonia robusta. Ananas igen. Her er en god samling af Yoha alofolia. Johannesbrødtræ, som nu er blevet 2 meter højt. Der har fået sådan nogle sjove nogle, som man skal lave frugter af, men det er ligesom om, det ikke rigtig bliver til noget. Måske skal den bestøves. Så kan vi på en dag finde ud af. Her har vi så en dadelpalme. Der er også noget 81 flere og sådan en tone her. Og min kokosnød, som efterhånden også er lidt lovlig høj, den kom ind lidt for sent, så den har tydeligvis været i krise, men nu er den så begyndt at rette sig op. Her bananer, og så kommer så sådan lidt nye ting, jeg har gang i her. Rødkoser og mandler og sådan lidt af diverse, så også nogle ting, jeg ikke ved. Det er jo helt med sikkerhed, hvad er for noget. Det er nogle palme og frøbanan. Og her ser vi som min største banan. Ja, den bliver også stor efterhånden. Og bred. Jeg ser, når jeg holder en hånd hen i den anden. Og det her, det er sådan lidt af det samme som ude i havestuen. En masse nye såede palmer her nede. Så inde i stuen, der har han sat nogle særlig store palmer, som simpelthen tager så meget plads op, så jeg er nødt til at sætte dem herind. Men det er dejligt på den måde, fordi så tænker man ikke over, det er vinter. Og også en det her, den her den er så tung, så man skal være 2 for at kunne transportere den. Ja, det er mest også vores Intertonia robusta, der står her. Og så, som så vanligt, plejer jeg altid at sætte dem her. Det er en kalamundin. Og en kumquat, som jeg har lidt svært ved at få til at formere sig. Altså, de er nemme nok at få til at spire osv. Men de har det med at gå ud, når de får en vis alder. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Det er ikke noget bær og fin frugt. Det smager faktisk meget godt.